Ja, vi kan, jeg ved ikke, hvad vi kan gøre. Stig har ikke nogen fadøl. Nej. Dan, du fik din af en tilskuer. Ja. De er vant til, at jeg drikker herude. Så de ved, at jeg skal bare have øl. Jeg blev nødt til at høre, var der også noget med øl i pausen? Ja, der var lidt i dunkene. Der var lidt i dunkene. Var der også det på taberholdet, Stig? Nej, det var der sgu ikke. Det kunne være, det var det, der skulle have været til, for at vi kunne have vendt det. Men det skal jeg da tage med til næste gang. Så skal vi spille med Åbergslandshold på fredag. Så kan det være, vi skal på luske den halv liter øl i de der dunke der. Jeg tror også, det er fordi, han er jo vant til at stå inde i byen, ikke? Og servere for alle mulige andre, eller sørge for, at der kan blive serveret. Det gør du ikke stadigvæk det her nu? Nej, det gør er det rigtigt? Nej, men det ligger jo i blodet. Nå, ja, okay så. Ja. Det er fint. Vi er fra Vestangen. Ja, ja. Det er stærkt. Jamen, jeg synes, det er fint. Jeg står der også og kigger lidt misundeligt på den øl der. Ja. Men jeg håber, at der ikke er mange venner herude. Nej, nej, jeg blev nødt til lige at høre, Dan Anton, var du lidt overrasket over det niveau, Stig lagde for dagen i dag? Primært på afleveringssiden? Nej, nu har jeg set ham spille lidt et par gange jo. Men altså, den her bane, den er jo lidt større end de andre der. Så vi tog en halvår hver, det var fint. Jeg tror, det var fint for os begge to. Ja, det var ikke det løbemæssige, man lagde mærke til, tror jeg ikke. Så skulle man... jeg vil tænke, der er nogen, der måske sagde, at jeg troede, det gik lidt i slow motion, men altså, hvad fanden? Man skal jo heller ikke... Man løber rigtigt, ikke? Hvis man kan det. Ja, jeg så også, at han havde en pæn aflevering. Den var jeg ikke så glad for. Så han kan da stadig det med fødderne, ikke? Hvad var det for en oplevelse, det her, Stig? Nej, men det er super fint at komme og spille her. Det er jo... Det er jo ikke hver dag, man får lov til at spille på det her stadion, på det græstæppe foran jeres rigtig fine fans og en fed stemning. Det er der for lidt af i Danmark. Altså det, man er god til at gøre det i udlandet. Nu har det selvfølgelig været et minus med alt det her covid-19-sjov her, ikke? Som har sat en stopper for det. Ikke? Men altså, man har gjort det rigtig mange år nede i Hamburg, hvor St. Pauli og HSV har stået sammen om et legendehold mod resten af Tyskland. Og der har man jo haft 25.000 udsolgte på St. Pauli stadion. Sådan noget. Så det er jo sådan noget her, man gør lidt for lidt i. Det kan være, det er for omkostningstungt at stable på benene, og der er jo selvfølgelig heller ikke ret mange klubber, der kan stable så mange til. Nu ved jeg ikke, hvor mange var der. Var der op til... De snakkede lidt om 10.000, men jeg synes ikke, at måske det lignede helt 10.000, men skidt nu med det. Det var fedt. Det var fedt, og det er en dejlig stemning, der er. Og det gode ved det er jo, at man trods alt fik en hel del mål. Fordi jeg sad der i starten og tænkte, okay, den bliver spillet lidt for meget på tværs og tilbage. Ikke? Altså, man gider sgu ikke at komme ud og se sådan en kamp her, hvis ikke der kommer nogen mål. Men det skal jeg da love for, at der blev det åbent godt op i anden halvleg. Ruben Bakker, han fik da vist, hvad han kunne. Ja. Hvordan var det for dig, da den sætter var tilbage på din gamle hjemmebane? Jamen, det er en fornøjelse. Altså, du finder jo ikke et bedre sted. Og som Stig siger, altså, det er også det, Brøndby kan. Det er at samle så mange fans til sådan en showkamp her. Og så det er det helt rigtige sted, og det bliver også gjort for lidt herhjemme, som man siger. Så det skal man da bare gøre lidt oftere. Og hvordan fejrede du Brøndbys mesterskab, som vi jo stadigvæk godt kan tale om her i maj måned? Ja, det kan jeg ikke huske. Så det er jo meget, meget simpelt. Så det er det rigtige svar. Ja, så jeg kan huske Marsen, og så tror jeg, kunne jeg se lidt af første halvleg, og så kunne jeg ikke huske mere. Hvad betyder det for dig at se klubben igen stå øverst på skamlen? Nej, det er en fornøjelse. Altså, for sådan en klub her som Brøndby med oppe i toppen, det er det eneste rigtige. Altså, kan man se AGF og Brøndby nede i første division, ikke? Så er det ikke sjovt at se fodbold med, vel? Så det er da helt sikkert, at de to hold, de skal være oppe i toppen, og det ikke. Tænker jeg, du er enig i, Stig? Ja, det er jeg meget, meget enig i, men det er jo gået lidt bedre for Brøndby, end det har for AGF. Og vil sige. Nu er der jo lidt... Det kniber lidt i begge klubber lige i øjeblikket, ikke? Altså, begge klubber har solgt lidt ud af nogle spillere, som har haft en vis kvalitet. Så man er helt enig. Altså, selvfølgelig AGF og Brøndby, FC København, selvom det kan I ikke lige høre. Det er jo klart Midtjylland, ikke? Altså, det er jo de store hold, som jeg godt kan lide at se i toppen af. Nu var jeg i Odense i går, der var 12.500. Fantastisk stemning. Fantastisk stemning, ikke? Og det er jo det fodbold kan også. Nu var I selv du var vel også i Vejle, Nana, tænker jeg, du. Jeg kørte tilbage fra Odense, og jeg overhalede ikke mange busser med Brøndby fans i, som kom derfra, ikke? Så det er lige at få lov til at komme tilbage på stadion igen. Det gør jo bare det her fodbold der. Superligaen, den kan noget. Altså den kan sgu virkelig noget, som altså man ikke rigtig kan få op at køre på samme måde, hvis man nu følger Premier League herhjemme, eller den tyske liga, eller den spanske, eller hvad ved jeg. Altså Superligaen, den kan noget. Kan vi lave en flyvende udskiftning med Ruben Bakker? Ja? Ja? I må selv lave med, hvad er det skiftes ud, men... Nej, I må gerne blive, men vi kan jo bare få Ruben med ind her, altså. Ja, ja. Er det 107-kilosklassen, der kommer nu? Ja, du siger, Dan, I vejer det samme? Ja.
så kan man jo tænke lidt over det. Om det er mig, der er for tyk, eller om det er Ruben, der står flot. Hvad siger du til den, Ruben? Jamen, det passer jo fint. Vi har begge to altid været sådan lidt, ja. Været lidt runde i det. Så, så det, men jeg er lidt højere end Dan, jo. Ikke meget. Marginalt. Og Stig også. Nå, okay, det skal lige med os. Til gengæld har du ikke glemt, hvordan man scorer mål, Ruben? Hvordan var det at score to basser i dag? Det var dejligt. Jeg har ellers aldrig lavet så mange, men nu har jeg ikke kraft til at komme så meget uden for feltet og løbe så meget rundt udenom. Så jeg skulle nok bare være blevet i feltet også dengang, jeg var aktiv. Ja, der er jeg helt enig. Jamen, hvad tænker du, da han sparker på den der langt udefra? Nej, han har en fin spark. Jeg har set det før. Har du selv set den inden? Ja, selvfølgelig. Ellers har jeg ikke sparket. Jeg har ikke sparket, hvis ikke der er nogen chance, for den går ind. Nej, jeg har så set Ruben sparke en del gange, hvor der ikke gik noget som helst ind. Og så... Men jeg har altid troet på det. Ja, det har du. Det vil jeg ikke ret i. Hvordan oplevede du altså man of the match i dag og tilbage og blive hyldet på din gamle hjemmebane? Hvordan har det været? Det har været skønt. Altså, det er jo mange år siden, jeg stoppede. Jeg har ikke været så meget på stadion, så det var fantastisk at opleve atmosfæren igen. Og en fantastisk udebane også. Altså, den er meget bedre, end dengang jeg stoppede. Så det var skønt at være tilbage. Og nu fik vi lige hørt, hvordan Dan Anton huskede eller ikke huskede Brøndbys mesterskabsfest her i maj måned. Hvordan oplevede du at se Brøndby blive mestre igen for første gang i 16 år? Det var dejligt. Altså, det var sådan lidt, man tænkte, så de skulle tilbage igen. Altså, det er, man kan sige, der mangler stadigvæk noget, men det var rart endelig at kunne hæve pokalen herinde. Så, og jeg kan sagtens huske det. Jeg prøver at holde den slanke linje i modsætning til Dan, ikke? Så jeg drikker ikke lige så mange øl. Jamen, jeg er da helt enig. Men du har dog fået en, Ruben, der også. Jeg har fået en. Ja, jeg har nået en halv. Det er godt, du sagde fået, for jeg har ikke selv købt den. Det kan jeg love jer for. Det kan jeg love jer for. Nej, han er der. Nej. Tak, fordi I var med alle tre. Du var en fornøjelse. Hun tænkte også bare på kasse. Så bliver det brugt alt. Tak for det. Ja, super.